det skal Herre inspektør, vi starter med Pia, og du kan se, Pia, hun spænder bærerne rigtig fast, og det er kun godt for Pia-musen. Så det er godt, at pisteliste. Det ser rigtig godt ud, Pia-mus, men du skal mere op med numsen. Mere op. For Pia er dit fjollehåb. Du skal gå mere ned sådan, squat. Show me what you got, Pia. Det ser super godt ud, Pia. Så, herre inspektør, vi kører videre. Herre inspektør. Vi kører videre til Arne. Og som du kan se, så Arne, han træner rigtig meget sådan broccoli og Botox. Men du kan se, det er mest broccoli. Fordi det er det, jeg giver ham til at spise, det er rent broccoli. Og så må han ikke komme her og spise. Jamen, jeg tror, jeg kan se den her. Ja, herre inspektør, det ser rigtig godt ud. Så Arne, du fortsætter dit gode job. Og så kommer vi hen til Johanne, som kører med stikker. Og kæft, du svæger, Johanne. Så du kan se, inspektør. Som du kan se, så kører Johanne med elastik. Men Johanne, du gør det forstået forkert. Du træner muskel ikke godt. Du kommer med det skilelastik. Så du kan se, du skal gøre sådan her og sådan her. Super. Det træner både broccoli-muskler, som hun ikke har. Hun kører ikke broccoli-stil, hun kører chokoladestyle. Og du kan se... Undskyld, Johanna. Men du kan se, det er ikke så meget broccoli, mere sådan Botox, vi kører i dette område. Det er rent Botox. Det må man nok undersøge nærmere. Det der. Glem det. Nok. Men herre inspektør, hvad synes du så om et fint fitnesscenter? Jeg er så spændt til at høre det. Det er da et meget interessant fitnesscenter, jeg har her. Ja, der er ikke så meget at sige. Er der noget, der skal ændres eller tilføjes, eller måske skal opdateres? Det må lige overveje sig. Hvad har du at sige det for, Ritter? Inspektør, din pædofile står, og du må ikke kigge på Pias numse. Nå.